For et par dage siden så lavede jeg en video omkring min kærestes eksfolieringshandske. Og det er jo stukket fuldstændig af. I har simpelthen været ind og give så mange ordre og så mange anmeldelser, og der har været så meget god respons. Og efter at vi fik næsten 200 ordre i den sidste måned, så har vi for første gang prøvet at kaste os ud i at sætte en målsætning for os selv om at få 500 ordre på en måned. Og det er rigtig, rigtig mange ordre for os, og det er meget mere ambitiøst, end jeg tror nogensinde vi kunne have drømt om og håbet på. Og grunden til, at vi har sat 500 ordre som vores målsætning, det er, at hvis vi når 500, så har vi faktisk mulighed for at have penge nok til at lancere vores næste produkt, som forhåbentlig kan hjælpe endnu flere mennesker med deres hud. Så hvis du har lyst til at støtte 2 unge iværksættere, så håber jeg, at du vil prøve at gå ind på hjemmesiden, lige tage et kig, se om det er noget for dig, og så måske overveje at lægge en ordre, så vi kan nå vores målsætning. Hej.